godt socialt netværk og ja, være glad sådan i det daglige. Det kan være at have et godt job og godt helbred. Men lykke for mig, det er, at jeg har det godt i min hverdag. Ja. Altså, jeg har det godt i min familie og det at lave. Det er dårligt, at de spiser mange, men jeg mener, de har en berettigelse, og jeg mener ikke, det har noget med lykke at gøre. Det har måske noget med det modsat, eller det har noget med at fjerne ulykke, men det har ikke noget med lykke. Man bliver ikke lykkelig af at spise. Det synes jeg er meget trist, uden at kende for meget til det, så tænker jeg, at der er mange, der tyrer til det sådan lidt for let, i stedet for at gå til roden, hvorfor de er ked af det. Jeg synes, det er ærgerligt, at der er så mange, der spiser sådan noget, når man ved, undersøgelser har vist, det er cirka kun 15%, der virker. Umiddelbart er det ikke en specielt god udvikling, at man spiser lykke, når folk har det godt. Det har jeg ikke. Altså, det er svært at sige, fordi det er ikke rigtig noget, jeg har ikke haft brug for det, så jeg har ikke sådan gjort mig så mange tanker om, at hvis det kan hjælpe folk, så synes jeg, det er okay. Jamen altså, jeg mener, de har en berettigelse, men jeg mener ikke, at alle der skal have dem bare for det. Ja. Man skal have dem, hvis man virkelig er deprimeret. Ja. Og der tror jeg også på det. Jeg tror, at det der med, at man skal være lykkelig, det er i virkeligheden, fordi man har et overskud. Jeg tror ikke, det er et pres for samfundet. Det er noget med, at vi sulter ikke, og vi har heller ikke krig i Danmark, og der er alle de rigtig tunge ting er væk, og så kræver vi selv noget mere. Ja, bestemt. Altså, det er sådan tabubelagt. Og jeg tænker også med Facebook og alle mulige sociale medier, at det bliver hele tiden, man bliver hele tiden portrætteret som en eller anden, der er perfekt. Så jo, det synes jeg. Jeg går. Men jeg synes, det er synd, der er sådan en pres på så mange unge mennesker. Jeg synes, det er synd, at der er en industri, som siger, støttet af lærerne, som siger, det her er det vigtige, at vi tager de her. Der findes rigtig mange andre metoder, som er meget bedre. Men de bliver jo ikke velset, fordi det er jo ikke industrien, der støtter op om det. Det er synd. Det er synd for de mennesker, som vi går ud for.